Velkommen til Love Fitness nummer 33. Vi har 16 minutters træning. Det er meget cardio, det er mave, det er ben, det er alt muligt. Jeg tror, det er sådan en full body cardio core øvelse. Den var 16 minutter, som sagt. Der er 12 forskellige øvelser. Ind imellem der laver vi cardio, og det er enten mountain climbers, og den laver jeg på min ukiball. Og I kan også godt sagtens lave mountain climbers på gulvet, det har I lavet masser af gange. Og den anden, jeg laver, det er high knees chip. Og der kan I selvfølgelig nøjes med bare at lave high knees, hvis ikke I har et chippetog. Udover det, så bruger jeg også min bold til min Russian twist, som kommer på et tidspunkt. Der kan I selvfølgelig bare lave den helt uden noget. Det kan I sagtens og sagtens få noget ud af den alligevel. Jeg bruger bare min ukiball for at stabilisere, eller for at det bliver svært at stabilisere, så derfor bruger jeg nogle flere muskler i min core, når jeg har noget underlag, der er lidt bevægeligt. Så det er sådan set bare for at give den en ekstra umf. Men vi starter, og den tæller lige 5 sekunder ned, og så starter vi med mountain climbers, og det tager jeg med på min ukiball. Vi kører. 5 sekunder, så er vi klar. Det kan godt være, at jeg lige skulle lige skrue lidt op. Nå, den var pænt høj der. Så. Sådan. Så er det globe jumps. Dem kender I. Og tilbage. Og til siden. Og frem. Til siden. Tilbage. Til siden. Frem. Husk nu. Den bagdel ned. Vægten på halen. Ens lovpladser. Så er det shibe. Det vil sige kryds ind, lige, kryds ind, lige, mellem mountain climbers lige efter den her. Squat and leg out. Det vil sige squat. Benene rimelig samlet. Og kom ned i de knæ. Vægten på hælen.
se her. Ned i knæ. Det gælder om at få det bagerste ben 90 graders bøjning helt ned, så I lige snitter gulvet, hvis I kan. Pas på, at I ikke banker knæ. Så chip. Igen. Halleluja. Squat. Så er jeg
deres ben bliver ude. Pas på, at de ikke søger ind. Hvis jeg kan mærke, at det bliver for hårdt, så holder jeg en pause. Det der med, at man ikke kan mærke det i maven, men man kan mærke det i lænden, eller et helt tredje sted, så er det jo fordi, I spænder forkert, eller jeres muskler simpelthen ikke er stærk nok til at fortsætte. I kan sagtens lave øvelsen uden, og I kan også ikke sætte fødderne på gulvet, hvis det bliver for hårdt at holde dem. Og sørg for at holde ret ryg. Shiva. Mountain climbs. Kan snart ikke huske. Men den nåber vi.
3, 2, 1. Push-up. Reptile kick through. Så en push-up. Reptile. Samme ben. Push-up. Den jeg lavede i går, som ikke blev til noget, den sidder rigtig godt i mine brystmuskler og skuldre i dag. Det sidste omgang. Jeg nåede slet ikke at drikke noget vand. Hold op. Minutter flyver afsted, synes jeg. Og jamen, øvelserne er jo meget varierende, og det kan jeg jo rigtig godt lide. Og så samtidig indimellem er der selvfølgelig en øvelse, som man bare laver og kender, som man bare tonser igennem på. 16 minutter. Håber, I synes, det var sjovt at være med. Og jamen, vi ses jo helt sikkert igen. Og I er jo super aktive, og det er jo bare top motiverende, og det skal I bare vide, de dage, hvor jeg virkelig bare tænker, nej, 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 jeg magter det ikke, så ser jeg, at I har lavet 50 burpees, eller 50 mountain climbs, 50 squats, jamen, så får jeg jo bare lyst til at sige, okay, jamen, seriøst, jeg skal jo i bad alligevel, jeg kan jo lige lave en 12-minutters, 15-minutters træning, så jeg kan jo bare bruge min egen medicin på mig selv. Der skal virkelig, virkelig en rigtig god undskyldning til, for at man ikke har tid til at lave 12 minutter, 16 minutter. Det har vi jo alle sammen i løbet af dagen. Så det er altså et spørgsmål om prioritering. Og heldigvis prioriterer I at være med. Det er bare top. Vi ses!